listen der? Ja, øyla vannlagt til vi average til akkurat mann i dag. Vi får etter halda dysten løyve, og tåra fer etter akkurat sjanse, og det halde jeg at vi gjør da. Selv om vi var 18 fyrir, så blir vi at trykke på det, og det har betalt seg av til enda. Her har akkurat haft øyla på her, her sier at de klarer å få en anlag til at her var vanlig, ikke tidligere det vel. Hva er det du hodla å si det? Ja, men tar skulle ha lov til å ha sin holdning, og han får ikke svære på. Du tar seg om Ardesen at de skulle holde oppkjørende løyve til spillere retortist i Brøndby på Navik. Hva kommer man til å ha i neste vik? Og ikke sunne på at de ikke skapet noen karriere? Ja, altså det er som Line, det er som spillerne vi tar et godt li, og vi tar en god mentalitet, så jeg er selvvante. Vi får vi halda dysten av løyve, og sjølv trykker vi det på at vi tar en kjensla som vi gjør. Brøndby kører nesten på at underleg og at græsslutje og nye Brøndby græs og sånn. Så da skal vi nekka til det gå. Sjølv det øvrigt å spille græset, men atter det er som linje som spillerne, så vi får atter av 4 gånger så vel som vi klarer. Jakob, han kom inn, tar det sånn en nollagt å få et utjannende val i senere slutt, kan man si. Hvordan ser det for det som oppvoksen i Hapen? Det är fantastiskt. Alltså vi spelar för Fällaje och det som vi alla drömmer om till att Fällaje för gåsligt och vi släpper uppleva sån ting och ge åter till det som man är uppvuxen upp i och han ska ge bort några upplevelser så det är isen för att drömma om att spela och ge det stinsen för Hapen. Så det var fantastiskt. Om du har svaret på det, undskyld, i så fald, sidder du med en fornemmelse af, at det Brøndby hold I møder i dag, undervurderet hvad I kan? Det har jeg slet ikke tænkt over, men vi har forberedt os rigtig godt på kampen, og vores gameplan den var god, og derfor gjorde vi det rigtig svært for dem. Havde I forventet, at de ville give jer så meget plads her til sidst og miste grebet efter slutfasen af kampen? Vi vidste, at vi kom til at få plads, det vidste vi. Altså, vi er en spørgning, som jeg har gjort at takke landskab. Man kan diskutere meget om, hvilket hold var bedre og fortjente den, men begge hold har haft flere chancer. Kunne du se for dig, at det måske kan blive lidt dyrt, at I ikke fik et mål eller to på en af de store chancer, I fik? Ja, så selvfølgelig er vi også lige nu over, at vi mistede et par store chancer, fordi Emil havde en header på 5 meter, og vi ramte stolpen, så ja. Men alligevel er det ikke noget, som vi tænker så meget over, fordi at vi scorede i sidste øjeblik, og vi holder kampen i live. Der er ja. Altså, så det er følelsen af mest som fortjent i anlægger, eller kanskje en tapt siger? Mest som fortjent i anlægger, hadde jeg. Ja. Da man skårer syslet til, ja. Jeg vet ikke at det blir nødt til at touche det der. Du har prøvet at haft som hammervenner. Hvor så lengt inn i himmelen røkker at det træer? Ja, det har du slet ikke svære på. Det som vi tar overskan av til den neste disten, og han vel alltid ødevet for å gjøre på. Hvilken kamp forventer du på Brøndby Stadion? Jamen, jeg forventer, at vi bliver sat under meget pres. De spiller med høj intensitet. Så jeg forventer måske et lidt mere aggressivt Brøndby-hold på hjemmebane. Kender du til den atmosfære, der kan være på for eksempel sådan en stadion som Brøndby, som jo er også indelukket med store fanafsnit i bagsiden? Hvad forventer I af det? Om det er noget, som du også gerne svarer på det her også, i forhold til, hvad der venter om en uge? Ja, det kender vi godt til, og det som vi kan forberede os på, det er på det, som sker inden for krigsræerne.
så det kommer vi ha fokus på. Ja, vi har haft nogle af de oplevelser før, så det kommer ikke til at påvirke os. Det er hvad der kommer til at foregå ind på banen, som kommer til at afgørelse for, hvordan kampen bliver spillet. Det har vært helt fantastisk. Bare til å opp til disse mestrer hvordan større avhøy vil være, og kan lova det for at ta folk, hvis jeg så sånn avhøy, og det utselt, det gjør bare til at man mest at det også større vant. Så jag går fullt och avgörslan med spalt. Ja, helt vilt. Alltså det har varit här som Borg kom fram. Alltså tar vi kom att rum, det har gått något utanför det, men att det blev vi och vi skapar chanser och det kommer stämningar och tar vi också vill att trusta och där just 5-20 meter långt fram som vi skapar chanser. Där har det öligt överskan och det var fantastiskt och stora tackle alla som mötte upp för storlocken där. Lars Bornegaard? Nej, så tackar vi.